Jeg har valgt emnet atomfysik, fordi det er fucking spændende, og så kunne jeg snakke om en meget bestemt ting, der kommer senere. I atomfysik, der har vi opbygning af atomet, som består af elektroner, neutroner og protoner. Og jeg starter her med elektroner. Elektroner har den negative version af elementarladningen, det vil sige en negativ elementarladning, som er elementarladningen, det er så det her minus, eller elementarladning er 1,602 gange 10 minus 19 coulomb. Og så fordi en elektron er negativ, så vil det så være minus 1,602 gange 10 minus 19 coulomb. Så det er en meget lav energi, som en elektron har. Og derfor kalder vi det også elementarladning, fordi så har vi ligesom et eller andet, vi kan regne med. Kigger vi så længere indad, så inde i kernen, der har vi neutroner og protoner, som jeg snakkede om tidligere. Neutroner og protoner består af henholdsvis neutronen består af en up-kvark og 2 down-kvarker, og en proton består af 2 up-kvarker og 1 down-kvark, for at få det til at gå op i det her en tredjedel, og det er så simpelthen hvordan at de ligesom er strikket sammen, og mængden energi de har behov for. Og så en elektron er på samme størrelse som en kvark, så elektronen den er mindre end protoner og neutroner, hvilket jo er lidt sjovt at arbejde med, og lidt spøjst at tænke på, men det er jo sådan det er. Så går vi ind og kigger på fotoner. Fotoner er den energi, som som kommer, når vi laver kvantespring. Når vi vil regne på det, så regner vi så energien af energien, vi kan få ud af en foton af H gange F. H er Plancks konstant, og F det er frekvensen af vores foton, som vi så sender afsted, så kan vi få energien af fotonen på den måde. Og hvis vi lige hurtigt skal kigge på et sted, hvor man bruger fotoner i virkeligheden, så har man for nylig opfundet nogle nye, meget små tandhjul. De her tandhjul her, de er 10 mikrometer i diameteren, og måden man har fået dem til at kunne bevæge sig på, det er, at man har lagt et lille silikonlag ovenpå en mikrochip, som sjovt nok også er meget lille, mindre end 10 mikrometer. Og igennem det har man så kunne skyde fotoner ind på med en laser, som gør, at de så kan bevæge sig rundt og pumpe. Det kan være blod, det kan være alt muligt andet inde i vores krop, som ikke længere virker. Det kan hjælpe hjertet til at få blod rundt og så videre. Og det styrer man så ved hjælp af laser, og alt efter hvor kraftig laseren er, hvor koncentreret laseren er, sådan noget af den stil, så bliver det så justeret i hastigheden på dem her, og det er røvsejt og mega fedt, at man kan gøre sådan noget, og lidt spøjst at tænke på, at man ikke har kunne opfinde sådan noget før nu her, hvor det er, at man så virkelig har kunne udnytte det, fordi før har man ikke kunne lave gear, der var mindre end, mener der stod en 0,1 mm, fordi så virkede den her del her, hvor det var, at de ligesom gik sammen ind i hinanden, den virkede ikke længere, og så på den måde, så er det egentlig ret sejt, at man bare ved hjælp af fotoner og silikone, men ved hjælp af silikone og fotoner kunne få det til at virke, sådan at man kan lave nogle bitte små nogle, som man så kan bruge til alt muligt inden for sundhedsverdenen. Så skal vi lige hurtigt kigge på Bohrs atommodel. Bohr han mente, at alle atomer, de har også nogle bestemte baner, som vores elektroner, de så ligger i, og så kan de så lave kvantespring mellem de baner, for man så kan se mængden energi, det så giver. Og apropos kvantespring, så har vi 2 typer kvantespring. Vi har emission og absorption, og emission, det er, når vi springer fra
en ydre bane indad mod en indre bane, og så bliver der så frigivet en foton på en bestemt mængde energi, som vi kan regne ud ved at sige, den ydre bane minus den indre bane, hvor meget energi har vi så frigivet på den her måde her, fordi den skal jo gå ned i energi for at kunne komme ind og ligge her stabil, så den ikke bare springer ud med det samme igen. Og ja, det er jo egentlig sådan emission fungerer, at vi har en foton, der bliver frigivet noget energi, så den kan komme ned og ligge stabil hernede. Og så har vi en modsatte version af det, som er absorption, hvor det er et kvantespring, der går ud af i stedet for. Og her der optager vi så en fotonenergi, for at kunne få tilført den her mængde energi, vi så vil skulle bruge, for at komme ud i den ydre bane. Ja, og der vil den oftest også, efter den så har fået tilført fotonenergien, sådan at den har en stabil energi herude, vil den oftest emittere igen, og lave emission, for at komme ind i den indre bane, sådan at, fordi det er der, den hører til oprindeligt, så den vil få tilført energi, hoppe ud, og så vil den lave et kvantespring tilbage ind igen. Altså et kvantespring ud, og et kvantespring ind oftest. Ja. Så har vi spektrallinje. Spektrallinjer, det er fuldstændig, eller det er, når det er vores, når vi har de her kvantespring her på tværs af elektronbanerne, der har vi både en emissions- og en absorptionsspektrallinje. Emission, den er lidt sjovere for os at kigge på, fordi den kan vi lidt bedre forholde os til. Der er farver der, hvor det er, at vi har kvantespringene, som for eksempel ved helium. Her der har vi lidt forskellige i 400, 403, 439, 447, 471, 492, 502 og så videre. Alt det her det er målt i lambda, som bliver målt i newtonmeter. Og det er jo simpelthen, det kan vi jo så bruge til at fortælle noget om, hvad for nogle atomer der så er. Og så har vi absorptionen hernede, som der hvor den så er mørk, det er der hvor det er, at vi så har kvantespringene. Så er det så for, at den absorberer det i stedet for. Så i princippet så er det her modsætning af hinanden, og hvis du lagde den samme type hen over hinanden, så vil den bare blive fuldstændig regnbuefarvet. Et sted, hvor man anvender spektrallinjer ude i virkeligheden, det er for eksempel ved solen, hvor det er, at man kigger på det her, det er jo så vores absorptionsspektrallinje, og så kigger vi på, okay, hvad består solen så af, og så er der så nogen, som går ind og kigger på, okay, men lige præcis det stykke her, det kan vi sige, at det her, fordi sådan og sådan og sådan, og så er der en masse, der kigger på det og tænker, kæft vi er kloge, som så kan sige noget om, hvad for nogle grundstoffer, som vi kender til, består solen så af. Og det er jo ret fedt at tænke på, at man bare lige kan skyde noget lys op og måle noget lys, og så kan man gå ud fra, hvad det er. Gennemgang af opgave. Jeg har valgt opgaven omkring spektrallinjer, fordi det giver rigtig god mening. Her der skal vi kigge på, først så starter vi med at skue ud fra aflæsning på figur 1.1, som er den figur, der er heroppe. Skal vi fortælle, når en elektron springer fra 3D til 2P, hvor meget energi udleder den så? Og det har jeg regnet ud herover, hvor det er, at du kan se, at i 3D, der har vi minus 1,5 elektronvolt, og i P2 har vi minus 3,2 elektronvolt, og det regner vi så ud ved at sige den ydre bane minus den indre bane, og det giver så 1,7 elektronvolt, hvilket jo egentlig er meget fint. Og det her, det er spektrallinjen for helium, vi fik opgivet, at det var. Så den anden opgave, der skal vi bestemme frekvensen af det synlige lys, eller det synlige spektrallinje for helium, som har størst relativ intensitet. Og relativ intensitet, det er så det, vi kan se, hvor kraftigt det, vi kan se, er. Og det er så kun inden for det synlige spektrum, så infrarød hernede og UV kan vi ikke regne med.
Så derfor så havner vi jo så ud i, at den mest relativ, det er den her ved den gule her. Og det regner vi så ud ved hjælp af bølgeligningen, hvad frekvensen den så er. Vi omskriver formlen heroppe. V hastighed, lambda er længden, og F er frekvensen. Så går vi ned og omskriver det, sådan at vi får isoleret frekvensen. Jeg kan så finde frem til, at det er 510 THz, som vores som den inden for det synlige spektrum har størst relativ intensitet. Yes.